Seriøst nemt, du får mærkeligt. Vil du ryge med? Hvad synes jeg? Nu. Kom nu, ind med hovedet. Nej, ikke det der. Ej, du er så kedelig. Hvad, så går hun bare. Så har hun fået sin vilje, så går hun. Så hun bare derhen og hedder. Smil. Okay. Og kræfter mig ikke grimt smil. Det er det. Du Stena. Facebook.